Ej, det gik i gang af sig selv. Hvordan kan den gøre det? Nå, jeg prøver. Goddag. Det er i dag den 6. december. Jeg må bare lige sige, at jeg startede jo med at stå på hovedet nede i bunden af den store pakke med alle pakkerne, fordi jeg kunne simpelthen ikke finde den 5. Lede. Havde alle pakkerne ude, lagde dem op i kronologisk rækkefølge, for så at finde ud af, at det faktisk var den 6. i dag. Kemohjern. Så, jeg har fundet nummer 6, fordi det er den 6. i dag, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Og jeg er igen meget spændt. Det er virkelig dagens højdepunkt. Det er det her. Flere strømper med julemotiv. Ej, cool. Hvor er det godt. Jeg har også julekrydser, hvis der er nogen, der skulle vide det. Dem får I så ikke at se. Ej, hvor er de fede. Prøv at se der. Ej, hvor er de lækre. Fedt, mand. Det bliver i hvert fald til juleaften. Det er helt sikkert. Det er et gennemført juletema. Ved du hvad? Igen, mange tak. Og til nummer 6, spot on. Elsker julestrømper og farverige strømper. Så, god aften til jer. Og vi ses i morgen. Så må jeg prøve at se, om jeg kan huske, at det er den 7. i morgen, jeg skal pakke op. Og jeg glæder mig. God aften.